Når kommunerne skal ned på de sociale udgifter, så må de private træde til. Genbrugsbutikken på Nørrebro, Cirkelines Æske, har det formål at hjælpe misbrugere videre i livet. Ja, ideen bag Cirkelines Æske er at være et sted, hvor mennesker, som har et lettere misbrug, kan komme ind og få en slags arbejdsprøvning. De sidste år har min misbrug været mest hårde stoffer, men tidligere har det primært været alkohol og hash. Jeg har været her i et års tid, siden jeg kom tilbage fra misbrugsbehandling. Det betød rigtig meget for mig. Det betød, at jeg fik et godt netværk med nogle gode mennesker, og også at jeg kom ind i en arbejdsrutine, en dagligdag. Så det har betydet rigtig meget for mig. Jeg tror først og fremmest, så kan vi gøre det for personer med et lettere misbrug, at give dem den sikkerhed, der er i, at de bliver set. Hvis du har et lettere misbrug, så er du ligesom uden for arbejdsmarkedet, du er måske hjemløs, dine venner er også misbrugere. Så hvis du kommer her i butikken for eksempel, så har du et netværk, som ser dig. Du bliver set, og du bliver hørt, og din situation bliver taget alvorligt. Altså, da jeg kom i forbindelse med de mennesker her, så var mit liv helt anderledes. Jeg var hjemløs og havde ikke nogen sted at bo, og havde været i misbrug i voldsomt misbrug i omkring 6 år. Så det var helt anderledes, end det er i dag. Jeg har et rigtig godt liv i dag. Jeg har min egen lejlighed og har fået arbejde og har et godt netværk. Så det er rigtig godt. Værsgo. Har I blebadebukser? Har I blebadebukser? Ja. Ja. Her har vi op. Vi skal komme op i det. Jamen, fremtiden den ser rigtig godt ud. Jeg regner med, at nu er jeg klar til arbejdsmarkedet og kan måske begynde at læse et eller andet eller tage en uddannelse. Alle muligheder er åbne i hvert fald. Hej.